I den her video vil jeg demonstrere, hvordan man bruger pluginet Citala til at lave et beat. Man skal selvfølgelig have installeret Citala først, og man skal have fat i version 1.0, hvis ikke man vil betale for det. Men jeg er i Reaper, og jeg skal bruge et spor til Citala, så jeg højreklikker, og den her gang vil jeg bruge Insert Virtual Instrument on New Track. Og det, jeg vil have ind, jeg kan søge op i All Plugins og vælge Citala. Jeg vælger VST-udgaven af det her. Og når jeg siger Add, så spørger den, om den skal lave sådan noget routing-information. Så vil man få trommerne ud på mange forskellige spor. Det vil vi ikke. Så jeg siger i første omgang her No til det. Så dukker Citala op, og den er umiddelbart lavet sådan, så man har en stor tromme og en lille tromme, og en lukket hi-hat og en åben hi-hat. De klassiske Roland TR-808 lyde. Så det er sådan set fint nok til en start. Jeg vil nu lukke den. Så for at lave et beat, så vil jeg gøre, den behøver ikke lige være record armed, men jeg har egentlig brug for at tilføje noget her, jeg kan rette i. Så jeg går op i Insert New MIDI Item. Så får jeg her på en takt et tomt MIDI-spor. Det kan jeg dobbeltklikke på. Så kommer jeg ind i sådan en editor her. Jeg skal lige gøre den mindre, så den kan ses. Hvor man har de enkelte trommer lagt ud på et klaviatur. Og det kan man sagtens bruge. Så kan man klikke ind, for eksempel, at jeg vil have en stor tromme her på 1, 2, 3, 4. Man kan også heroppe vælge et andet layout. For eksempel så kunne man vælge den her, hvor man ikke ser tangenterne, men bare ser, at de hedder kick og snare og closed hi-hat osv. Så kan man nemt lige lave sig et beat. Jeg kan for eksempel lige lægge noget hi-hat ind på alle 8. delene her. Det gør jeg lige. Så har jeg gjort det, at det lyder sådan her. Og det kan man selvfølgelig så more sig med. Man kan nu lukke Citala, og så vil vi se, så har vi sporet her, og man vil kunne afspille det ud i Reaper. Man vil også kunne loope det her område, slå loop til, så kører det i ring. Og så videre.